Men det er jo næsten alt for mig. Nej, det er Claus skriver på vegne på EPK, at overleve og blive 90 år på vores klode er i sig selv en præstation. Det er ikke mindst for et liv, som var truet med at blive afkortet af nazistisk deportation og tysk tugthus. Men at blive 90 år med flyvende faner, fortsat fuld aktivitet, med kampviljen og drømmene intakte, det er enestående. Kære Frede, du sætter og har sat et inspirerende eksempel for os alle. Fra de unge, der lige er trådt ind i kampen, til os andre, der har været med i nogle år. Et eksempel af ukuelighed. Født af stormen, af stål blev hærdet, som den sovjetiske kommunist og forfatter Nikolaj Ostrovskij, som du oversatte, kaldte sine bøger. Du fortsatte kampen, da du blev deporteret til Tyskland, bistået af et alt for hjælpsomt dansk politi. Du var et hjul i det gigantiske progressive maskineri, som besejrede nazismen og fascismens dødelige trussel mod menneskeheden, i den største massefrihedskamp, historien endnu har set. Det må aldrig glemmes, og du har utrætteligt advaret mod, at nazismen og fascismen vender tilbage i nye forklædninger eller i de gamle dragter, fordi de sociale betingelser, de magtforhold og den herskende klasse, der slap fascismen løs, er der endnu. Den må væltes. Et samfund uden klasser og klasseundertrykkelse må skabes, før kampen mod fascismen og nazismen endelig kan afblæses. Bevæbnet med den viden og hærdet i kamp som ganske ung, tilsluttede du dig i vores lokale afdeling af den kommunistiske verdensbevægelse. Der var og er ryggraden i menneskehedens fortsatte march fremad, som når det kommer til stykket er ustoppelig. Det socialistiske Sovjetunionen, som blev bygget under Lenins og Stalins ledelse, var ankret i den antifascistiske kamp og i de nye perspektiver, der åbnede sig efter krigen. Du var i ledelsen af DKU, mens verdens historiske omvæltninger tog fart med folkedemokratierne i Østeuropa, med befrielsen af Kina. Pludselig levede flertallet af menneskene befriet fra kapitalisme med uendelig lyse fremtidsperspektiver. I dag, efter kontrarevolution ovenpå og inden i kontrarevolutionen, er det ukendt og svært at forestille sig for de fleste, men det var en realitet. Du blev journalist på Et Land og Folk, da det var et revolutionært dagblad, med den lysende Hans Kirk som fyrtårnet, som du udtrykte det. Du var Moskva-korrespondent og blev vidne til den 20. partikongres, som markerede begyndelsen til enden for den strålende periode og for socialismen i Sovjet med Khrusjtjov og hans liges magtovertagelse. Stalin sagde ved 10-året for oktoberrevolutionen, at blev socialismen i Sovjet ødelagt, ville de fremskredne lande, sociale og politiske liv for lange tider blive nedsænket i et hæmningsløst, rasende, reaktionært mørke. Det er det mørke, vi nu lever i. Du nåede at gøre dig upopulær hos de nye magthavere, i Sovjet, og vendte tilbage til Danmark og et parti i krise. Reformismen, socialdemokratiseringen, havde bidt sig godt fast. SF blev udskilt, men du valgte side med den revolutionære kommunisme, dengang med Kina og Albanien, og forlod sammen med andre revolutionære kommunister DKP og Land og Folk i 1962 efter bruddet mellem Kina og Sovjet. Dette brud var også et første skridt til genopbygningen af den marxist-leninistiske kommunistiske bevægelse i vort land. Du har været med i alle de forskellige faser i den nødvendige kamp, der langt fra er afsluttet i sejre og fremgange, i tilbageslag og nederlag. Lidt af dit sikre revolutionære instinkt er din urokkelige klasseholdning af vores revolutionære teori, den bedste vejleder i et revolutionært liv.
og du kom til at yde en ny kæmpe indsats i fortsættelsen af den aktive modstandskamp med aktive modstandsfolk, med tidsskriftet Håndslag som redaktør og ildsjæl, med folkebevægelsen mod nazisme, uden tilbageskuenhed, uden sentimentalitet. Ikke som en nostalgisk klub for veteraner, men bevæget af en livsvigtig viden og erfaring. Vi er dybt taknemmelige for det, Frede. Vi er glade for at få lejlighed til at lykønse dig med 90-årsdagen og takke dig for dit eksempel, for din livsindsats, for inspiration, for kammeratskab. Skål. Tak.